Nej, se! En trappe! Hvad pokker? Kunne det måske være den spanske trappe! Ja, altså den trappe, som blev færdigbygget i år 1725 i barokstil, som er tegnet af Bernini. Ja, altså den trappe, som faktisk ikke er spansk, men er blevet betalt af en franskmand, som hedder Etienne Cuvier, i anledning af det nationale franske akademi. Ja, altså den trappe, hvor den franske ambassadør fik magt, og noget romerske blomstersælger sælge blomster, selvom den italienske stat havde bedt dem om at fjerne sig. Ja, altså den trappe, som Rom stadig betaler et årligt beløb til den franske regering for at lade sin beboere gå på. Ja, altså den trappe, som ligger på Piazza de Spagna, og som fører op til kirken Trinità dei Monti. Ja, lige præcis den. Lad os komme kigge. Det var hårdt. Jeg håber så, at kirken er heroppe. Ja, jeg kan som ikke se nogen kirke. Men lad os nu håbe. Men måske er det slet ikke den spanske trappe. Men vent. Det er kirken. Den er bare dækket til. Den er bare dækket til. Så det er den spanske trappe. Og vi kan også konkludere her i Rom, at vejret er glimrende. Og således endte Andreas og Jakobs eventyr. De fandt den spanske trappe, og de fandt kirken for enden, og de fandt, at vejret i Rom var glimrende.